Så er der hamperryg og broccoli forvandlet til en lille tærte. Der er kødsovsen fra i går pakket ind i filodej med lidt svampe. Og så er der i dessertenden en kold skål, som er tryllet om til en italiensk flødedessert, kaldet panna cotta, med en lille vaniljesirup. På Gyldendal blev der serveret rester til receptionen ved udgivelsen af bogen Stop Spild af Mad, hvor en række kokke giver tips til opskrifter på restemad. Hver dag ender alt for meget spiseligt mad i skraldespanden, og det har fået bogens initiativtager, Selina Juhl, til at gå ind i kampen mod madspild. Jeg er oprindelig fra Rusland, fra Moskva, og jeg er flyttet til Danmark som 13-årig, og i Rusland har jeg oplevet mangel på mad. Derfor, når jeg kom til Danmark, var jeg meget opmærksom på, hvor meget mad der bliver smidt ud, og det har været en stor irritationsfaktor. Derfor så i 2008 har jeg stiftet en forbrugerbevægelse, som i dag er på over 7.000 mennesker, som hedder Stop Spild af Mad, og det er så også titlen på vores restekogebog. En restekogebog er en kogebog, hvor man skal udnytte alle sine rester. Først og fremmest har vi en resteregister, det vil sige, hvis du har for meget kylling, eller hvis du har for meget fisk, som du ikke ved, hvad du skal gøre af, så kan du slå op i vores resteregister, så kan du se, hvilket ret du kan lave ud af de. Dernæst så har vi en rigtig mange huslige råd fra blandt andet Surs Madakademiet om, hvordan du køber ind, hvordan du bliver bedre til at bruge dine ting op i stedet for at smide dem ud. Og til sidst har vi en hel masse fakta og tal på madspil, og ikke mindst god personlig råd fra 22 politikere, deriblandt Henrik Høgh og Poul Nyrup Rasmussen og Karen Ellemann. Det her problem med mængden af madspil, det er noget, vi alle sammen har et ansvar for at gøre noget ved. Og derfor så er sådan en bog på markedet, det er et rigtig godt bidrag til at holde fokus på den her enormt vigtige sag, som handler om, at vi bruger for mange ressourcer. Ja, det gør vi som danskere, det gør vi som verdensborgere, og det her ressourceforbrug, det skal vi have bragt ned. Og derfor handler det blandt andet også om fokus på at nedbringe mængden af madspil. Mit bedste reste råd, jamen det er i virkeligheden Selinas råd, der er det bedste. Selinas råd om at købe det, du har brug for, og brug det, du har købt. Og mit eget personlige resteråd, jamen det er det, der handler om god planlægning. Hvor mange mennesker er der, der skal have mad? Hvor mange munde skal mættes? Og så planlægge ud fra det, sådan så man ved, hvor mange der kommer hjem og spiser aftensmad og laver mad derefter. Jeg håber først og fremmest, at der vil ske en mentalitetsforandring. Ikke fra en dag til den anden. Men gradvist vil der ske, at folk begynder i stedet for at have en brug og smid væk kultur, til at have en opbrug kultur. Det vil sige, at man bliver en opbruger i stedet for, at man bliver forbruger, hvor man bruger tingene op i stedet for. Fordi det er nødvendigt. Vi lever i en verden i dag, hvor der er knaphed på ressourcer, hvor der er klimaforandringer, hvor der er folk, der er sulter. Vi er nødt til at vise en lille smule ansvarlighed. Da receptionen sluttede, udviste arrangørerne selv ansvarlighed. Alle gæster blev nemlig opfordret til at tage resterne med hjem i små plastikbøtter.